Good morning. Nina og jeg, vi skal videre fra Xi'an i dag til Lijiang, hvor vi skal ud og trek. Og Nina, are you excited? I'm really excited. Jeg glæder mig så meget til Tierspringskløften. Yeah. Det bliver så epic. Og der skal vi ud og gå i 3 dage, så det bliver rigtig spændende med alting. Om vi kan holde til det, om vores knæ de sætter ud, eller om hvad der kommer til at ske. Min røv sætter sig fast måske. Det kan også sagtens ske. Hvis vi skal igennem et lille stykke, sådan et lille smalt stykke, så sidder Ninas røv i hvert fald fast. Det er helt sikkert. No. Just, can I have it just, Nina? Nej, så vi skal tjekke ud her om et par timer, så vi skal lige ud og handle lidt, så vi har proviant, muesli bar og eventuelt noget drikketing. Hvad nu? Ingen. Det var da satans, Nina. Lad os, vi skal lige handle lidt, så vi er klar til at kan trek og har en masse proviant og sådan noget. Til at vide, hvordan det er, når vi kommer til Lijiang. Vi er på vej ud til vores supermarked for at handle de fornødenheder, som vi nu skal bruge. Og solen i dag, den sagde på telefonen, start, der hvor vi er lige nu, der er det 27 grader, men det skulle gerne blive 37 senere i dag. 37 grader. 37 Kina-grader, ja. Med luftfugtighed, der siger 100%. Vi lige kommet ud ned fra Subwayen af, og det er hot i dag. Det er extreme. Det gør, vi skal over i skyggen og så ind i supermarkedet lige handle lidt, fordi vi har glemt at få solcreme på, så det er bare ekstra fair. Sun cream, Nina. Går i skyggen. Vi er inde i the supermarket lige nu, og jeg har fundet ud af, at man kan købe 10 af sådan nogle coffee with cream for næsten ingen penge. Jeg håber, det smager godt. Drikker du dem alligevel, selvom du ikke kan? Jeg drikker dem alligevel. Det handler bare om at få kaffen. Det handler ikke så meget om, at den er lækker. Det handler om, at den er lækker. Ved du hvad, det er løgn. Det er vist mere Nina, der siger det. Jeg siger ikke noget. Det er simpelthen ikke nok for mig, at du går der og falder ind i din egen fælde. Nina og jeg, vi har været ind og handle, og så er vi ind og få noget æde. Nu skal vi bare tilbage til vores hostel og sidde og chill lidt. Vi fandt jo meget cheap mad i storcenteret. Oppe i toppen, der er sådan en kæmpe food court, og så er der bare, altså, jamen, det ved jeg ikke. Bruns galleri gange 2, bare fyldt med mad. Ja. Så hele den øverste etage, der var bare kun food. Og man blandt sådan en kæmpe bakke med alle mulige forskellige, og din kostede 14 kroner, og min kostede 11 kroner. Ja, det er jo fuldstændig hjernedødt. Fuldstændig hjernedødt. Jeg sidder bare lige på vores hostel lige nu og bare lige chiller out. Lige for en kop kaffe. Og venter på, at Nina, hun kommer hjem. Hun er ude og lave et eller andet shopping et eller andet sted. Og jeg tænkte bare, nej, det gider jeg bare ikke med til. Så jeg sidder bare lige og chiller og hører podcast. Nerdist podcast, der bare hygger mig. Nina, hun er lige kommet tilbage, og hun har købt ice cream. Og hvad har du med at købe? Håndklæder, chokoladekiks og en taske. Er du glad for tasken? Ja. Må jeg se? Hvis man lige synes, det er lidt åndssvagt, så kan man bare vente med. Nej. Der var så mange tasker. Jeg var så ked af, at du ikke var der faktisk i forhold til noget til dig. Nå, ja. Men jeg kiggede, og jeg synes faktisk ikke rigtig sådan. Der var rigtig mange sådan falske, du ved, det var sikkert bare en af. Kan du give mig is? Ja, du får et is. Nina og jeg, vi har lige tjekket ud nu fra vores hostel. Og nu skal vi ud og finde vores airport shuttlebus, som gemmer sig et eller andet sted herude i Xi'an. Og lige nu, jeg ved ikke sådan, om vi kan fornemme det på, at jeg squinter lidt med øjnene. Men det er 36 grader, her hvor vi er. Det er fucking varmt. Er det bare mig, eller er der bare sådan lidt færre mennesker i dag på gaden, fordi det er så varmt? Jeg ved ikke, om det er derfor, eller om det er fordi, det var søndag i går, så jeg havde fri. Det kan selvfølgelig også godt være meget plausible, Nina. Hvis vi går her med vores tasker, så kommer vi forbi det, der er kendt som et weird fænomen for os danskere. Det hedder Welfare Lottery. Og der står simpelthen nogle dudes og smider gaver ud til folket. Ligesom i Roman times. Vi sidder i vores shuttlebus nu. Vi skal ud til lufthavnen. Så skal vi flyve en enkelt time. Og i stedet for at køre i tog i 36 timer, så flyver vi lige en time i stedet for. Det tænker vi, det giver lidt mere mening. Så lander vi i Lijiang.
og overnat, og så skal vi ud og gå rundt i morgen. Det er Epic Sauce. Så Nina og jeg, vi er ude i lufthavnen nu. Nu skal vi lige over i vores terminal, som er terminal nummer 3. Og forhåbentlig se, om vi kan finde vores billetter i en i en kinesisk indrigslufthavn. Vi står i lufthavnen, vi venter på, at vi skal af med vores bagage. Vi har lige fået vores boarding passes. Så nu er det bare at vente lidt, indtil klokken bliver 7, og så skal vi med flyveren. Hej. Nina, hun er ved at køre mig ned til Pizza Hut. Baskin Robbins. Hvad er det? Det er den is, de havde i New Zealand. Med Hokey Pokey. Vi er på vej ned til vores gate, og så uden jeg lige ser det, så Nina, så går hun lige over og køber en kop kaffe. Sådan en god, en dyr latte. Hvad har du smidt for den, Nina? Det siger jeg ikke. Det siger du ikke? Okay, fint nok. Så er den nok rigtig lækker. Jeg ved, hvordan det er. Det er mandatory, at man altid lige skal røre flyveren for good luck. Ja. Så er vi lige landet i Lijiang. Nu skal vi ud og hente vores bagage og så ud til vores driver. Vi har nok lige en halv time for sent i dag. Nu håber jeg, at alting går okay. Ja? Kan det virkelig passe, at det er koldt i Kina? What? Det kommer nok lige om lidt, så bliver vi bare fuldstændig voldtaget af varme. Vi har treated os selv her i aften med en personal driver, som vores hostel har sørget for. Så det er rimelig epic. Og rimelig stor fornøjelse. Og så har vi aftalt en pris, der hedder 100 kroner ude fra lufthavnen, hvor der er fucking langt ind til vores hostel. Så vi ikke skal bøve med tre forskellige busser og alt muligt lort. Så er vi ved at nærme os vores hostel i Lijiang. Og der er nogen, der sagde Old China, man. Vi går bare ind til den gamle gade med brosten og hele lortet. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.